Ja, vi har sat det her lort til rekord. Ja, så kan vi se, om vi kommer over det der. Vi røg af hernede. Nej, men jeg havde et problem. Jeg havde lavet sådan nogle intermistisk for, at når den hælder. Når booking ligesom hælder en lille smule, så har jeg bare sat sådan nogle stopklodser der. Der havde jeg fået spændt for hårdt. Så den løftede et hjul. Det var en, der stod nede i... Ja. Med ukurante koblinger. Med ukurante koblinger. Ja, men vi skal da også lave vores ovn selv. Det er sådan set... Det er så købt deres på. Det var hernede, vi røg af sidst. Nå, det skete der ikke noget ved. Det skulle da nogenlunde fornuftigt. Man kan også se tophastigheden, det er jo ikke noget at råbe ret for. Nej, det kommer noget. Nej, det her det er heller ikke 10 km/t. Nej, det er kun midlertidig motor, dem her. Vi skal 8-200 watt i stedet for. Jeg prøver lige at lave en bremseprøve. Det kan den også godt. Der er rimelig træk i den faktisk. Så skal vi sgu lige passe på hernede, for der er sporene fuld af lort. Ja, jeg vidste det. Jeg vidste det. Ja. Så kører vi sagen igen. Vi lige kan komme igennem det her knoldestykke. Pis. Ja, ja. Det er så alt muligt, at jeg eventuelt skal regulere de midterste fjeder. Altså på midterhjulet. Og eventuelt bare tage fjeder ud, ikke? Det laver jo ikke en skid alligevel. Ja, det. Jo.
kan se det der midterste hjul, det rykker sig også sideværs, som det skal. Ja. Men det er sgu ikke meget, det larmer, det kæde der. Det er ikke meget, det larmer, det kæde der. Der er lidt småjusteringer. Ja, det er altid være jo. Det vil være mærkeligt, hvis det hele er. Ja. Nej, her kunne vi godt bruge det mere kort, synes jeg. Jeg prøver lige at lave en start hele på bunden af. Ja, så er der meget pænt. Det er ikke meget gear, der er på. Det ved jeg sgu ikke engang, for jeg ved ikke, hvor meget gearet det er på. Jeg kender slet ikke nogen af de tekniske data på den der motor. Men det var lige, hvad vi havde ved hånden, så kunne man lige godt prøve at køre med dem jo. Ja.